Mads, U19 derby i dag ender 0-0. Hvad siger du til kampen? Jeg synes, det var en kamp, hvor begge hold gerne ville spille, og også formåede at holde i bolden. Jeg synes, vi var langt bedre, end vi har været de forrige kampe, med ligesom at holde i kuglen og spille udenom deres første pres. Og det var klart, at FCK ville også gerne spille ud, og vi havde et problem med at løse det en gang imellem, hvor vi blev overspillet. Men defensivt var vi sindssygt gode til at bakke op om hinanden og hele tiden være på forkant med situationerne. Så jeg synes, det var en godkendt præstation i både første og anden halvleg for året. Var 0-0 retvisende, synes du, eller burde de have snuppet? Ja, altså hverken os eller dem har de helt store chancer. Der er selvfølgelig noget halvt noget engang imellem til begge hold, men med lidt held, så kunne vi måske have lagt den ind, men det samme kunne have været den anden ende. Så jeg synes, uafgjort og 0-0, det er fair nok. Og nu er det jo derby weekend. Glæder du dig også til at skulle se Superliga-holdet i aktion på søndag? Ja, det bliver fedt, som det plejer at være. En fed kulisse og to hold, der vil gå på banen og give alt for klubberne, så det bliver mega fedt at se. Og tak for det, Mads. Og slet.